Denne historie handler om det allerførste mord, der blev begået på denne jord. Så bliv endelig hængende og lyt med. Det er ikke en historie, du vil gå glip af. Adam og Eva var blevet smidt ud af Edens have og flakkede nu hvileløst rundt. Alting var nu forandret. Dyrene var nu blevet så vilde, at Adam og Eva måtte passe på, at de ikke blev et af de vilde dyr. Ja, de måtte sætte hegn op foran deres hytte og tænde ild, så dyrene ikke kunne komme hen til dem. I Edens have behøvede de aldrig at arbejde for føden, for der havde Gud plantet både træer og buske med de skønneste og lækreste frugter. De kunne bare række hånden ud og plukke af dem, lige så tit de havde lyst. Men nu måtte de selv arbejde hele dagen med at plante, fordi Gud i sin vrede over Adam og Evas synd havde lavet torn, tidsler og brændenælder vokse op overalt. Bare de dog havde lyttet på Gud, i stedet for at lade sig forføre af den onde og modbydelige slange. Bare de dog havde været lydige imod Gud. Men nu var det for sent. Gud kunne ikke mere tage dem tilbage, fordi Gud aldrig lyver. Når Gud har sagt noget, så mener han det. Ja, Gud havde jo sagt til Adam og Eva, hvad der ville ske, hvis de ikke lyttede på ham, men spiste af kundskabens træ. Adam og Eva var blevet advaret, og alligevel hørte de ikke efter. Ja, der var konsekvenser for Adam og Eva, fordi de ikke gjorde Guds vilje, men i stedet lyttede på slangen. Det samme vil det også være for os, hvis vi ikke lytter på Gud og gør hans vilje. Jeg kunne ikke forestille mig, at nogen af os kunne tænke os at være ligesom Adam og Eva. Og derfor er det også vigtigt, at vi gør hans vilje. Ellers så er konsekvensen, at Gud ikke vil hjælpe os og passe på os. Hvorfor skulle han det, hvis vi alligevel ikke gider at gøre, hvad han siger, og vender ham ryggen? Men nu var Eva blevet gravid og skulle føde sit første barn. Og ganske som Gud havde sagt, fik hun mange smerter ved sin fødsel. Ja, derfor føder kvinder i dag med smerte, fordi Eva var ulydig over for Gud og svigtede ham ved at tro mere på den lumske slange, end på det, som Gud havde sagt. Efter en hård fødsel fødte Eva en søn, og ham kaldte hun Kain, og hun elskede Kain overalt på jorden. Senere fødte hun endnu en søn, og ham kaldte hun Abel. Abel var en dejlig dreng, som havde et godt og kærligt sind. Kain og Abel voksede op og flyttede fra deres mor og far. Kain blev landmand, og han dyrkede jorden, så den frembar frugter og grøntsager og urter. Abel blev fårehyrde, så han passede og plejede en stor flok får og lam. Både Adam og Eva og deres børn bad stadig til Gud, og da Kain blev voksen, bragte han Gud en offergave, som bestod af de frugter og grøntsager, som han havde dyrket. Også Abel bragte en offergave til Gud. Han bragte et lam. Men Herren ville kun tage imod Abels offer, og da Kain opdagede det, blev han meget vred og ophidset, og han gik hele tiden rundt og skumlede. Og Gud sagde til Kain: "Hvorfor er du vred, og hvorfor går du rundt og skumler? Du ved godt, at hvis du gør det, der er det rigtige, og det, der er godt, behøver du ikke at være vred og gå og skumle. Men hvis du ikke gør det gode, ja, så synder du. Du bestemmer selv, om du vil gøre det gode eller det onde. Men hvis du gør det onde, vil det onde herske over dig."
Hvad med os? Er vi ligesom Kain? Bliver vi vrede, fordi vi ikke får vores vilje, eller fordi tingene ikke lige går, som vi gerne vil have det? Gud sagde til Kain, at han selv kunne bestemme, om det onde skulle herske over ham. Det samme gælder også os. Vi kan selv vælge, om vi vil blive vrede, fordi vi ikke får vores vilje, men så gør vi jo ikke Guds vilje, men Satans. Satan vil nemlig gerne have, at vi bliver sure eller vrede, for så betyder det nemlig, at vi er ulydige over for Gud, og det vil han gerne have, at vi er. Men hvis vilje ønsker vi egentlig at gøre? Satans eller Guds? Jeg tror nu nok, at I er enige med mig, når jeg siger, at vi selvfølgelig gerne vil gøre Guds vilje. Jeg kunne ikke forestille mig andet. Men selvom Gud havde sagt dette til Kain, var han ligeglad og havde ikke tænkt sig at lytte på Gud. Og en dag, da de var alene ude på marken, overfaldte han sin bror Abel og slog ham ihjel på stedet. Senere spurgte Herren Kain, hvor er din bror Abel? Kain svarede, det ved jeg ikke. Skal jeg være barnepige for ham? Ja, Kain tænkte kun på sig selv og ville ikke tage moralsk ansvar. Han kunne ikke se nogen grund til, at han skulle være der for sin bror og være med til at sørge for, at han havde det godt. Nej, han var egoistisk og jaloux. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der vil være ligesom Kain, hvor vi kun tænker på os selv og glemmer alt om andre. Jeg tror ikke, vi har lyst til at skuffe Gud. Men det gør vi jo, hvis vi opfører os ligesom Kain, hvor vi kun tænker på os selv. Her må vi huske at tænke på andre, før vi tænker på os selv. For det handler jo ikke kun om os. Hvis man ønsker at gøre Guds vilje og tilhøre ham, ja, så ønsker Gud, at man skal tænke på andre, før man tænker på sig selv. Her handler det ikke kun om os, men også om, hvordan vi er over for andre og behandler dem. Vi skal jo elske vores næste som os selv. Og hvis vi gør det, så er det vigtigt, at vi viser det. Altså, at vi er med til at sørge for, at andre har det godt og gør Guds vilje. Hvis vi gør det, glæder vi Gud. Kain var også misundelig på Abel, fordi Gud kun tog imod Abels offer, og derfor slog Kain Abel ihjel. I de 10 bud står der faktisk, at man ikke må begære det, andre har. Det betyder, at man vil have det, som andre har. Ja, Kain begærede det, som Abel havde. Men det vil Gud ikke have. Han vil have, at vi skal være tilfreds med det, vi har, og glæde os på andres vegne, når det går dem godt. For gør vi det, så gør vi Guds vilje og glæder ham. Men Gud sagde til Kain, hvad er det, du har gjort? Din broders blod råber til mig fra jorden. Fordi du har gjort denne ondskab og slået din bror ihjel, skal du være bandlyst, og du må ikke længere dyrke den jord, hvor din broders blod er siddet ned. Og selvom du alligevel forsøger at dyrke den, skal den ikke bringe nogen afgrøde. Du skal straffes med at flakke hjemløs om på jorden. Ja, Kain havde slået sin broder ihjel, fordi han var misundelig på ham. Og selvom Kain prøvede at skjule det for Gud, så vidste Gud godt, hvad han havde gjort. Det samme gælder også os. Det kan godt være, at vores mor og far eller venner ikke ser, at vi gør noget dumt. Men det gør Gud. Han ser alt, hvad vi laver. Også det, vi tænker. Gud ønsker, at vi skal gøre det rigtige og tænke gode tanker om andre. Han ønsker ikke, at vi skal være ond ligesom Kain, men god ligesom Abel. Men Kain sagde til Herren, min straf er ikke til at bære, når du jager mig bort fra denne jord, og jeg må skjule mig for dig og flakke hjemløs om på jorden, så kan enhver, som møder mig, slå mig ihjel. Og fordi Gud fik medlidenhed med Kain, satte han et tegn på Kain for, at ingen skulle slå ham ihjel. Og han svor,
at enhver, som ville slå Kain ihjel, ville blive hævnet 7 gange. Så drog Kain bort fra Herren og slog sig ned i et tørt og frugtløst land. Der stiftede han familie. Hans kone fødte ham en søn, som han kaldte Enok, og Adam og Eva, deres børn og børnebørn, blev flere og flere, og de begyndte at brede sig ud over hele jorden. Så derfor stammer alle mennesker fra Adam og Eva.